Så skal der spilles farvesløjferæs. Det er mit yndlingsspil. Alle spilleprikkerne er en fin lille sløjfe. Skønt! Skal man trampe med fødderne? Jeg elsker spil, hvor man tramper. Sådan her! Tramp, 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 tramp! Åh, fedt! Tramp, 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 tramp! De sløjfer klæder dig virkelig lidt. Jeg troede, at alle kunne spille farvesløjferæs. Men jeg skulle nok have forklaret reglerne først. Fedt muligt. Kan du finde på noget andet at lave? Det kan jeg da. Så er det tv-tid! Ja! Lad os slappe af og se min yndlingsserie. Skallet skal hjem. Cowboy, min favorit. TV? Hvad er tv? Laver det en høj lyd ligesom popcornene og smager samtidig lækkert? Ikke helt. Det er en historie, man kan se igen og igen. Lige deroppe. Sæt det på, monter. Værsgo. Hvor er han sød? Farlig skildpadde! Hvor er brun? Jeg må gemme mig! Sluk fjernsynet! Trolland er bange! Farlig fugl! Det er okay, Anders. Den farlige dinosaurus er væk. Og se, Trolland. Den lille skildpadde er også væk. Skønt. Alt er godt igen. Det kan være, at vi skal gemme fjernsynet. Kan du komme i tanke om noget andet, fedt muligt? Jeg er helt tom for idéer. På nær at gå rundt og efterligne hinanden. Der var den. Kongens efterfølger. Den leg kender jeg. Hos mig. Okay, alle sammen. Afsted. Må jeg være kongen? Ja, så gerne. Okay, alle skal gøre det, jeg gør. Med Pegasus vinger, jeg er vild med den her leg. En udendørs leg, som alle forstår. God idé, fedt muligt. Tak, Mini. Tippet til top. Det er fuldmåne. Hvad skal vi gøre nu? Nu skal vi hyle. Det var sørme sjovt. Tip top. Overnatningen går strygende. Hvad skal vi lave nu? Jeg tror allerede, de ved, hvad de skal. Lad os få noget søvn. Godnat. Sov godt. Abonnér for at finde flere videoer. Og bliv her på Disney Junior for at se dine yndlingsserier.